Plug-and-play-løsninger til fjernvarme. Dit behov, vi har løsningen. Har du udfordring med fjernvarme til dit boligprojekt? Hvordan finder man den bedste løsning? Måske har du bekymringer om etableringen. Er det ikke meget omstændigt og tidskrævende? Bare rolig. Vi har løsningen hos Pris AS. Via vores 30 års erfaring med pumpestationer har vi oparbejdet et stort bibliotek med plug-and-play-løsninger. Det sparer dig for besværet, og sammen gennemgår vi dit behov og finder den bedste løsning. Vores konstruktører kan så herefter med udgangspunkt i vores bibliotek designe huset lige efter dit behov. Du kan stadig selv vælge størrelse, indretning, komponenter, materialer og beklædning af huset. Når vi har designet klar i 3D, har du mulighed for at se din station i 1-til-1 via VR. Her har vi mulighed for at tage hånd om driftpersonalets ergonomi, sikkerhed, flugtveje, afstandskrav og andre ting i henhold til bygningsreglementet. Du kan se betjeningshøjder, få rumfornemmelse og rette detaljer til, inden vi starter din produktion. Og vi starter først produktionen, når vi har endelig godkendelse fra jer. Alle pumpestationer fra Pris AS bliver produceret på vores egen fabrik i Vinderup. Du undgår alt besværet, for vi tager os af at koordinere med alle underleverandører, herunder smide, VVS-folk, elektrikere, NDT-kontrol med flere. Så du får en køreklar plug-and-play-løsning. Når selve indretningen er bygget op, monteres til slut vægge og tag, og pumpestationen er klar til levering på den ønskede placering. Her er sandpuden allerede gjort klar med den korrekte rørføring, så pumpehuset blot skal løftes på plads og endeligt monteres. Huset er herefter klar til brug. Ring til os, vi har også en løsning til dig.